Men igen, altså tillykke til alle, der har fået debut. Alle, der har været med. Det har været en underlig tid at få debut, men jeg er sikker på, at alle jer, der har været med, har jeg alle sammen kunne se, at I har grebet chancen. Om I er med på afbud og hvad fanden det hedder, eller ej, det er fuldstændig lige meget. I har grebet det, og I har virkelig gjort det godt alle sammen. Så jeg synes, det er en kæmpe applaus, og jeg har ikke nogen forskel om, der er en eller anden spillet, så det er tillykke til alle sammen. Og så forventer en god tal fra hver en. For min side vil jeg bare sige tak til alle på holdet, alle spillerne, alle rundt omkring holdet. Det har været en hektisk oplevelse at være med her de første par dage på grund af alt det corona. Men det har stadig været dejligt at være med, så stort tak til jer alle sammen for at tage godt imod. Tak. Det er lidt lettere at spille med gode spillere i alle sammen, så ja, tak for en god modtagelse og en fed kamp. Jeg har taget en af de klichéerne, de har brugt. Ja, tak fordi I har taget godt imod mig. En kamp, der er lidt svært for mig at komme ind i, så det er fedt at mærke, at der er stadig opbakning hele vejen rundt. Det var en fornøjelse at spille med. Under det tidlige af, men nogle gange er man heldig, og i dag kommer med, og jeg vil gerne sige tusind tak for oplevelsen, og tak for, at vi tager på noget sammen. Jeg vil også gerne sige tak for en fed oplevelse. Man kan mærke, at alle står sammen, og det er det, jeg holder kendt for, så mange tak. Selv tak. Nej, jeg vil også godt sige tak, fordi I har taget imod mig, både stab og spillere. Det har været utroligt nemt at komme ind i på og ud for banen, og det har været en fed oplevelse, så tak. Tak til stab, tak til spillerne for den gode modtagelse. Det har været på at køre ud i sin dag, men det vigtigste var, at vi vandt og tog klar. Så tillykke på det. Jeg skal vel sige tak til den britiske regering og Robert Skov for at spille til side. Jeg er sindssygt glad for at være med, og det har været den største oplevelse i mit liv. Det må jeg sige, det er meget specielt. Og tak til hele holdet for at kæmpe, så jeg kunne få et clean sheet. Det kunne ikke have været meget bedre, så tusind tak.